Yes, må jeg gerne sige noget. Jeg prøver at gå en tur. Jeg har jo ligget flere år i min seng. Jeg er nødt til at komme ud og gå bare en kilometer den ene vej og den anden. Men jeg skulle gerne gå lidt længere end bare gå ned til Lidl og hente cola. Men der er kommet mange mere mennesker i min by. Der er bygget mange ting. Også det der bygget og Lidl og alt muligt andet er bygget. Så der er kæmpe kollegiet også. Så der er mange mennesker over det hele her. Så jeg vil gå videre, hvor der ikke er så mange mennesker. Så jeg går ned mod Fuglevad, der ligger dernede. Så kan vi filme lidt mere. Jeg laver sådan nogle små videoer på 2-3 minutter, hvor der lige der er et hul imellem mennesker, så jeg ikke vader rundt med mennesker. Så nedad mod her, så vil jeg til Lidl og købe to cola med hjem. Så det er ikke fordi jeg ikke vil filme, hvor jeg bor, men det er fordi jeg bor her i området. Det giver forskellige problemer. Man går og filmer 10.000 vis af mennesker, der bor lige hvor man selv bor. Så derfor har jeg ikke gjort det i mange år. Så